Halløj folk. Ja, velkommen. Det er Jakob Lund og Martin Lund, kameramanden. Vi sidder her og snakker lidt om kanalen. Vi skal jo have lavet noget på kanalen, fordi der er ikke kommet så meget her i sidste stykke tid. Nej, det er gået lidt ned ad bakke. Ja, vi har heller ikke fået så mange visninger, men det er jo også selvfølgelig klart. Men vi vil så vidt muligt sørge for, at der kommer lidt flere videoer ind her i næste stykke tid. Vi har været lidt på en slags pause. Ja, fordi vi har haft en masse idéer, vi skulle have. Det er noget med en julespecial ting. Vi droppede det der med de 4 advent, og så laver vi noget i hele december, og så klipper vi det sådan lidt sammen. Og så ender vi med at få sådan en julespecial ting. Og med 10 subs, der er noget, jeg skrev en sang. Det holder jeg stadigvæk. Og giver jeg et headset væk. Det er det, der er ja. Et headset væk. Så der er lidt at gøre. Men ja. Vi håber bare ellers på, at folk I fortsætter med at blive på kanalen og se video. Og ja, vi vil lade stadig efter nye spil. Kom endelig med forslag. Så. Og hvis I vil være med i konkurrencen, så skal I subscribe os og skrive til os, at I deltager. Ja, og der kommer en video ud med det på et tidspunkt. Når det sådan, vi når 10 subs. Ja, og selvfølgelig så, når min computer lige brændte sammen her for det sidste, så der sidder vi på Martins computer, fordi min er brændt sammen. Men ja, jeg satser på at få den op igen rimelig hurtigt, så vi kan begynde at spille lidt. Og vi vil nok snart måske lidt om Team Fortress 2 videoer. Ja, Team Fortress 2. Ja, altså, nej, men det er vi faktisk gode på til at spille. Vi er til gode. Og Minecraft, Tekkit. Men den Tekkit der, jeg tror faktisk ham der ville love, at han startede en server, fordi han var syg med at prøve at skrive til ham her i dag. Og se om han er blevet rest, så det kan være, at han vil spille med ham. Om han ville lave den server der, så vi kunne prøve at spille i det. Men ja. Det er igen der gør det. Men ja. Vi håber meget på, at I vil blive ved med at støtte vores kanal op. Og som vi stadig, og som vi har sagt mange gange, skriv hvis det er der spil, så skal vi nok prøve det. Det er vi lægger en video ind med det. Ja. Og vi vil også gerne, vi vil gerne samarbejde med folk. Det vil sige, hvis en af jer spørger, kan vi lave en let's play? Så kan vi godt få på at sige ja. Vi siger ja, fordi vi tager imod alle. Og hvis I har en server, som vi skal gå ind på i Tekkit, vil vi helst gerne have. Men også i Minecraft tager vi også gerne imod. Ja. Så kan vi godt gå ind. Det vil vi rigtig gerne, fordi vi leder på lidt efter en server. Og jeg prøver også at subscribe til nogle, måske lidt smule større kanaler, mig omkring 100, måske 50-60 subs. Og så spørge om, hvis nogen der spiller Minecraft til dem, om de kunne tænke sig at lave noget let's play-agtigt noget sammen med mig. For måske, hvis det kunne være, at det ville hjælpe vores kanal lidt op. Og de må have gået lidt ud af bakke. Ja, vi har ikke fået så mange visninger på det sidste, men ellers sådan. Men ellers ser det faktisk fint ud. Ja, der vil også komme sådan en vlog igen, tror vi. Men det enten hvis der ikke kommer noget sne her i december sådan rimelig hurtigt, så vi skal flyde ud i det, når der er sne på et tidspunkt. Vi skal også lidt en gang inden sådan noget. Men vi skal finde ud af, hvor vi skal gøre det henne. Og som jeg har sagt, så skal Jakob snart over i et hus. Ja, så der, og det er over i den anden af byen, det er det vi sagde på den anden vlog. Så vi skal nok sørge for at komme derover og få filmet noget derovre noget. Men nu skal jeg spørge Martin om noget. Han overvejer måske. Og jeg skal nok selvfølgelig hjælpe ham med, at han opretter en kanal. Men det bliver ikke noget, hvor der kommer mange videoer. Det bliver sådan noget med, at hver gang jeg har lagt 5 ind, så lægger han 1 ind. Det bliver sådan lidt, kan man sige, reservekanal. Og vi ved ikke helt, hvad den skal hedde endnu. Så det må jeg gerne komme med forslag til. En hardcore Lund eller andet ting. Vi ved ikke helt, ja. Men ellers så tak fordi I kiggede med, og vi ses. Vi takker af.
ses YouTube.